Efterår i Aarhus. Masseflugt og ungdomsinvasion. Et demografisk knudepunkt. Færdiguddannede på vej mod provinsen med familien på bagsædet. Den nye generation på perronen med livet i en affaldssæk. Nyankomne, søgende hjerter, tomme hænder med drømme om eksotiske nætter. Sporadiske indledninger i stikårsform. Fra studentervogn til universitetsstuderende. Fra villakvarter til akademisk kvarter. Fra feudalsamfund til fjumreår. Fraflytter til fast inventar. For en stund formodentligt. Efterår i Aarhus. Farvel til de flygtende. Tak for festen. Til forpagterne. Velkommen larver, landbrugsdyr, lemminger. Velkommen livsnydere, legebørn, læredrenge, logebrødre, lømler, lystløgnere, lurendrejere, liderkal, lammesteg. Velkommen i lejebolig, ledighed og lavtlønsarbejde. Velkommen i læsegrupper, linjefag, laboratorier, leksika, læreplads. Velkommen til Østjysk 5-årsfestival, til fremskridt, forelskelse, fordybelse. Velkommen til fristelser, forlystelser, fadbamser, fastfood, fup og fiduser og faretroende fremmedelementer. Velkommen til efterår i Aarhus. Ny sæson, nye gæster, nye liv, gamle vaner. Kort proces, målbevidst. Fra A til Å, ned til A-bar ved åen. Et enkelt blik, et smukt syn. Sengegymnastik, giftemål og boliglån. Borger til fabrikken, barnet, blomsten og bien ud af byen. Nyt år, nye gæster, ny sæson, nye insekter. Efteråret i Aarhus er en renselsesproces. En gentagende begyndelse. En gammel traver i nye vandresko. En variation af en standard. En Oscar Peterson. En Buddy DeFranco. En billig holiday-kopi. Og sikke skønt det er at høre det samme nummer om og om igen. Efterår i Aarhus. Hvor er det godt at være tilbage, selvom her ikke er som første gang. Jeg svinger ikke længere forbi V58, og det er meget længe siden jeg sidst lukkede den sidste. Den unge kvinde, jeg svævede forbi havnen gennem Nordre Kirkegård til Tordenskjoldsgade med, flyttede herfra for flere år siden. Mølleparken er ikke længere mulighedernes land, men en mudderpøl af minder. Aarhus Ø og Cereskrydset er fra en fremmed by, og den gamle by giver mig hjemve. Jeg er efterhånden tættere på fadøl i et festugetelt end på spotscenernes glimt fra fremtiden, og jeg har mere lyst til en tur på teatret end på bodegaen. Men den permanente er, pudsigt nok, stadig som den plejer, overrendt og usekset. Ved østenvind blæser der som altid en gæret lugt ind over byen, som ingen ved hvor kommer fra. Tangkrogen stinker stadig, Klostertorv stinker stadig, AGF stinker stadig, som de gjorde dengang jeg for første gang var efterårsforelsket i Aarhus. Dengang hver dag var en ny historie, afvekslende og uforudsigelig, hvor det samme ansigt sjældent viste sig 2 gange, og hvor jeg naivt troede, at vi kunne følges ind i alderdommen. Nu ved jeg, at byen år for år vokser væk fra mig, desto yngre den bliver. Men lige nu er det efterår i Aarhus, en by de andre ikke bliver ældre i.
Og hvor er det skønt igen at føle sig ungdommelig.